Det er ikke første gang, vi taler om løb her i Fit Talk, men det er første gang, vi taler om at løbe naturligt. Her handler det om blot at sætte den ene fod ned foran den anden, og så er man i gang. Det fortæller løbecoach Claus Rasmussen os en masse om i dag. Han er også kendt som posemand, så se med i denne udgave af Fit Talk om løb, posemand, løb. Claus Rasmussen, rigtig hjertelig velkommen til Fit Talk. Tak skal du have. Du er løbecoach, og ja, så bliver du altså kaldt posemand. Skal vi ikke lige starte med at få at vide, hvorfor du bliver kaldt posemand? Jo, lad os få det ud af verden, fordi det er jo egentlig ikke noget, jeg bliver kaldt. Det har jeg jo ligesom selv valgt på et tidspunkt. Og det stammer fra, at da jeg startede for mange år siden med at undervise i løbeteknik, der var det med udgangspunkt i noget, der hedder pose running, som kommer fra USA. Og så tænkte jeg, så må vi jo hedde et eller andet i den retning. Og så er der jo et eller andet omkring posemand og posedame, og det er noget, man kan huske i hvert fald. Så selvom om min undervisningsmetodik den har udvidet sig meget siden dengang, så har det ligesom hængt ved. Og på et tidspunkt, så fanger bordet, så kan man ikke slippe af med det jo. Så nu er du den løbende posemand? Nu er jeg den løbende posemand, og det har jeg det også fint med. Hvad er det særligt ved den teknik, som du underviser løbere i? Jamen, der er jo meget lidt specielt, kan man sige, fordi i bund og grund er det, jeg prøver at gøre, er at få folk til at finde tilbage til, som de løb, da de var børn. For alle børn løber jo afslappet og har det godt med det, og der er heller ikke så skide mange rapporter om skinnebensbetændelse i de danske børnehaver. Det kommer så nogle år senere, når vi begynder at tænke for meget over, hvad vi laver. Og når vi, som du og jeg, sidder her i en stol det meste af dagen, så er det heller ikke fordi, at kroppen den bliver sådan rigtig gearet til at forstå, hvad god bevægelse er. Så mange af os sidder meget på vores flade i det daglige, og så skal vi ud i weekenden eller om aftenen og være krigere, og så har vi måske ikke helt kropsfornemmelsen til at holde styr på, hvad det er, vi laver. Og det er så det, vi prøver at banke lidt ind i folk, og i virkeligheden bare skrælle nogle af alle de unoder af, som man har tillagt sig gennem livet. Hvad er det for nogle løbeunoder, eller unoder i det hele taget? Ja, men nu er der meget fokus på det her med, at om man løber på hælen, eller om man løber på forfoden. Det er ligesom det der fronten er blevet trukket op mellem de forskellige skoler, og det er også en del af billedet. Men i bund og grund, jeg kalder det jo for fladfodsløb, fordi det vi gerne vil, det er at have folk til at løbe på hele foden. Hverken helt op på tæerne eller helt tilbage på hælen, fordi jo større flade du har at stå på, jo bedre fundament har du. Og hvis vi kigger på alle vores små rollinger, så vil vi se, at de løber også nogenlunde på flade fødder. Ligesom i øvrigt, hvis vi kigger på verdenseliten inden for stort set alle løbedistancer, så løber de også på nogenlunde flade fødder. Og så er der alle også stakler imellem, som tror, vi har lært en hel masse. Vi sjosker så enten rundt meget på hælen og får nogle meget ubehagelige stød op gennem kroppen, som vi kun kan håndtere, hvis vi har en god, tyk løbesko på. Og det er der så vokset en hel industri ud af, som ikke eksisterede for 30 eller 40 år siden. Og det prøver vi så at aflære lidt og lade folk finde tilbage til og finde ud af, at de behøver egentlig ikke alle de her hjælpemidler. Og det er sådan lidt mantraet i meget af det, vi gør, det er, at vi skal ikke svække kroppen ved at give den stokke og krykker og hjælpemidler fra højre mod venstre. Vi skal tværtimod sørge for at gøre den stærk nok til at kunne klare det, den egentlig er designet til i udgangspunktet. Det er jo ikke designet til at sidde på måsen hele dagen og så kunne alt muligt i fritiden. Den er designet til at være i bevægelse. Nu er der masser af mennesker, der er super glade for deres højt avancerede løbesko, som de måske oven i købet har købt efter at have fået en professionel løbetest på et løbebånd osv. Hvad er der galt med det? Altså, der er jo ikke noget galt med at bruge penge. Det kan vi jo alle sammen godt lide. Jamen, det kan angribes fra forskellige vinkler, men så i udgangspunktet vil jeg jo sige, kan man løbe ordentligt, og som kroppen er designet til, så kan man i princippet løbe i bare tæer. Og det er der masser af folk, der gør rundt omkring på kloden. Og ungerne gør det i øvrigt også, indtil forældrene begynder at stå og insistere på, at de skal have sko på. Der er jo ingen børn, der gider have sko på, medmindre de bliver tvunget. Så man opbygger jo faktisk ret hurtigt i livet sådan en vis afhængighed af at have polstret sine fødder. Og det oplever man jo hver sommer, når man tager den første tur til stranden, ikke? Og skal have de der forfærdelige 10 meter fra bilen hen over gruset, indtil man kommer ned i det bløde sand. Så finder man ud af, hvor distanceret man egentlig er blevet fra sine egne boter. Og det burde jo ikke være et issue. Og folk, der ikke er vant til at gå i sko, kan jo vade rundt på hvad som helst. Men vi er meget distanceret fra fødderne, og det er lidt noget skidt, fordi det er ligesom dem, der er fundamentet for al den bevægelse, vi udøver.
Så hvis du efterhånden er kommet i en situation, hvor du ikke kan gå nogen steder hen, medmindre du har en ordentlig pose skum under foden, jamen så er du jo med mine briller endt med at blive handicappet. Og det hviler man jo så i, og folk kaster deres kærlighed over særlige modeller af løbesko, og du vil høre løbere, der siger, jeg kan kun løbe i Nike 734, eller hvad de nu hedder alle sammen, og det er den eneste, der passer lige til mig. Og der er vokset sådan et... Ovenpå sådan individualismens tidsalder, der passer det jo også super godt, at du kan gå ned i en løbebutik og få lavet den her test. Og så kan det virke sådan meget, meget videnskabeligt, og der er videoer, og der står en mand, og kan du se, foden hælder så mange grader. Ud af de 1500 sko, han har på væggen, der er der måske lige de her 3 kandidater, der passer til dig. Så er man noget særligt. Så er man noget helt specielt. Så det passer rigtig godt til tidsånden, det der. Hvorimod spoler du bare tilbage til 80'erne, eller måske til 70'erne, så løb du jo hvad som helst. Jeg er sikker på, at da du var en lille pige og skulle ud og løbe, der stod du ikke så meget og tænkte over, hvad der nu var af stødeabsorption i skoen. Der tog du bare det på, du havde, eller måske slet ikke noget. Så når løbere kommer til dig, fordi du har undervist over 1000 løbere i at løbe naturligt, eller på flad fod, som det hedder, hvad er du så særlig opmærksom på hos dem? Jamen altså, der er jo mange sådan lakmustests, vi kan lave for overhovedet at finde ud af, hvor godt de er hjemme i deres krop. Jeg starter med at bede folk om at smide skoene. Der er der jo mange, der allerede sådan rynker lidt på brynen og siger, er det nu nødvendigt? Skal vi så udenfor os? Så den næste test, man kan lave, det er at bede folk om at stå på et ben. Og der er så mange, der når de bliver bedt om det, kigger sig desperat omkring efter en væg, eller må jeg holde dig lidt på skulderen? Og så kunne jeg jo være hård og sige, prøv at høre mester, hvis du ikke engang kan stå på et ben uden hjælp, hvordan gør du der så nogle forestilling om, at du kan løbe nogle steder? For løb er jo i bund og grund bare en lang sekvens af at stå på et ben, i øvrigt i fart og med større belastning på. Men folk laver slet ikke den kobling, fordi vi ser ligesom tingene meget isoleret. Jeg kan løbe, og jeg kan sidde ved min computer, og jeg kan lave mad, og jeg kan alt muligt. Men vi er ikke så helstøbte. Og det, jeg egentlig kigger efter, det er, hvor helstøbt er folk. Og så går vi så videre og kigger på rent løbeteknisk, jamen hvad kan der så være der af issues? Og hvis vi spoler 5 år tilbage, så de eneste folk, der kom til mig, det var jo folk, der virkelig havde ondt. Det var sådan lidt sidste udvej. Ja, hvis det ikke kan være dem, anderledes. Dem, der egentlig havde løbet godt og længe, har været glade for det, og så havde pådraget sig en skade, så de faktisk ikke kunne løbe mere. Ja, eller måske aldrig var kommet i gang. Det ser vi jo stadigvæk. Folk, der er jo ikke ret mange folk på mine kurser, der er 18 år. Fordi der kan man jo holde til hvad som helst. Ikke? De er som regel 30, slut 20'erne, og så er der opad, når tingene sådan begynder at gå lidt ned ad bakke. Og det er jo mange, der først på det tidspunkt begynder at dyrke sport og løbe. For så tænker man, løb det er nemt, jeg skal bare have et par sko, og så er jeg i gang. Men de har jo slet ikke stativet til at kunne holde den store belastning, som det rent faktisk er at løbe. Så det kan være fra alle mulige lejre, folk kommer. Men så kigger vi på den måde, de nu så løber på, hvordan ser den ud, hvor hensigtsmæssig er den ud fra hvad jeg ved om simpel biomekanik og hvilke kræfter, der er i spil, når vi løber. Og så kan man ret hurtigt se, hvor det går galt. Og hvis man har sådan en nem test, man kan tage med sig selv, når man sidder på bænken nede ved Søerne her i København og skal kigge efter gode eller dårlige løbestil, så kan man tage sådan et hierarki og sige, punkt 1, det er, løber folk ret op og ned. Altså er de ranke, har de en rank holdning, når de løber? Fordi det skal ikke være anderledes, end når du går og står. Selvfølgelig er det også rank, når du løber. Det er dine børn. Det griner du så lidt af, fordi det ligner jo ikke mig. Og det er verdenseliten, og det ser du så bare på med benovelse. Og så er der så også selv, der er sådan nogle... Der enten løber sådan helt? Ja, som regel meget foroverbøjet, ikke også? Og i sjældne tilfælde faktisk også bagoverbøjet. Så det er det første, du kan kigge på. Så kan du sige, at hvis det ligesom er ude af whack, jamen, så bliver det aldrig helt godt, fordi så er der ligesom basis for, at hele modellen bliver skæv. Så kan du jo så lade blikket falde ned på fødderne og se, om folk løber sådan eklatant meget på hælen. Altså en god gammeldags hælelanding. Og det gør 99% af motionsløbere. Men det gør de altså kun, fordi de har et løbesko på, der kan fortælle, eller der kan lade dem gøre det. Hvis du tager den løbesko af, og løber hen over et stykke asfalt i barter, så garanterer jeg dig, så løber du ikke så hårdt på hælen, som du plejer, for det gør ondt. Det regulerer helt sig selv. Præcis. Grunden til, at det gør ondt, det er jo, at kroppen prøver at fortælle dig, prøv at høre, det er noget skidt, det her. Det er ligesom at sætte hånden på en kogeplade. Det holder du også ret hurtigt op med. Men i og med, at vi tager en tyk løbesko på, så svarer det til, at vi tager en tyk grillhandske på, så kan vi egentlig godt lægge hånden på kogepladen et stykke tid.
Og når den så bliver brændt af, så siger den, hvorfor gjorde den det? Jeg havde handsken på. Og det er lidt det samme, der sker med løbeskaderne. Siger, jeg gjorde jo alt, hvad jeg kunne. Jeg havde den her fine, og jeg kunne... Jamen, udgangspunktet er helt forkert, for du bevæger dig på en måde, som du slet ikke er skruet sammen til. Og det kan godt gå et stykke tid, og så bliver folk lidt fanget i den der rumle med, at jamen, så er måske ikke helt den rigtige sko. Så går jeg ned, og så får de lavet en ny test, og vi ændrer os hele tiden. Eller også er det en anden, der kigger på dig, og han ser nogle andre ting, og så ja, men du skal måske have. Så får du en anden model, og så prøver du den, og så kører tingene sådan lidt i ring, fordi vi bebrejder hele tiden os selv. Fordi du kan jo ikke gå nogen steder i dag, uden at se motionister eller motionsløbere. Og jeg vil ikke sige, at man tror selv, at man er den eneste, der er skadet, fordi folk snakker jo stort set ikke om andet. Men man har det her billede af, at alle løber, så det må jo være mig, der er noget galt med. Men altså statistikkerne siger, alt efter hvilke undersøgelser man kigger på, så et eller andet sted mellem 60 og 85% af folk, der dyrker motionsløb, de er skadet inden for en sæson. Det eksisterer ikke i andre sportsgrene. Selv kontaktsport, kampsport, hvor folk slår hinanden til plukfisk, de er ikke skadet så stor en del af tiden. Det er motionsløbere, der løber 3 gange 20 minutter om ugen. De kan ikke gå på arbejde næste dag. Og mig bekendt kan man ikke foretage sig noget 3 gange 20 minutter om ugen, der kan invalidere dig i samme omfang som løb, medmindre du sidder og banker dig selv med en hammer over knæet. Og det er jo fjollet, at folk tror, at det ligesom er en del af gamet. At man ligesom der skal være smerte forbundet med det, eller man skal være skadet noget af tiden? Jamen både, der er jo den gode gamle no pain, no gain, og det skal gøre ondt, for det gør godt osv., og det kan jo også have sin berettigelse i nogle sammenhænge, men ikke når vi taler om sådan, altså slagsmerter. Det er jo deciderede skader, det er jo ikke udmattelse, folk går ned på. Hvis du stiller dig ind hvis du står ved målstregen til Copenhagen Marathon og ser de folk, der kommer ind, så ser de jo gradvist dårligere ud i takt med, at de kommer ind. Vinderne, de ser ud, som om de kunne dreje rundt på hælen og løbe tilbage igen. Og så ser det anstændigt ud, og så bliver det værre og værre og værre. Men dem, der kommer ind efter, lad os sige 4 timer, det er sådan et typisk motionistmål. Jamen, kan du løbe 3:59, så er du noget ved musikken. Kan du løbe 4:01, så er du håbløs. Og hvis du så ser på de folk, der kommer ind for eksempel efter 4 timer, så er det jo ikke, fordi de er udmattet. Folk tror altid, at det er, fordi jeg har ikke trænet nok, og jeg er i dårlig form, og mine lunger hænger ud af halsen. Men de har ondt. De har simpelthen ondt af de slag, de har fået. Og det vi så bare prøver at gøre, det er at minimere det slag, du får hver gang. Og lad os sige, at din skridt er 1 meter hver, så er det så de der 42.000 skridt på et maratonløb. Det er ret mange slag at få op under foden. Og det er sådan, at man skal absorbere et tryk på omkring 2 gange sin egen kropsvægt, hver gang man lander under løb. Så behøver man heller ikke spørge ind til folks vægt. Og det svarer nogenlunde til at hoppe ud fra den her stol og så ned på jorden. Og det har man ikke lyst til at gøre på et ben på hælen 42.000 gange. Men får man en tyk sko på, og får det blandet ind i noget bevægelse, så bliver man sådan lidt blind for, hvad det egentlig er, man er udsat for. Og så kommer de simpelthen ind og er forslået. Og det er jo derfor, folk ikke... Trods tykke såler og trods velvalgte sko egentlig? Ja, altså i hvert fald med den bedste viljevalgt sko. Ja. Og man kan sige, det er så der, argumentationen nogle gange bliver vendt lidt på hovedet, fordi så tænker man jo logisk set, jeg har noget beskyttelse, men jeg har stadig ondt, så må jeg skulle have noget mere beskyttelse af en eller anden art, for jeg er jo kommet til skade. Det kan folk jo mærke. Og der er det så, at jeg vender det lidt på hovedet og siger, jamen du er kommet til skade, fordi du ikke ved, hvad du laver, hvis vi skal stille det lidt skarpt op. Og du har prøvet at dække over, at du ikke ved, hvad du laver, ved at tage noget beskyttelse på. Men det betyder jo ikke, at mere beskyttelse gør dig bedre. Så der vender vi det om og siger, lær at bevæge dig, så kan du løbe i hvad som helst. Men selvom man begynder at løbe på flad fod, som er det, du underviser i, så kan man jo stadigvæk godt lave en hel masse fejl. Og vi har faktisk taget nogle klip med, nogle helt typiske fejl. Ja. Vil du prøve at vise os, hvad det er, vi ser på de her klip? Ja, det er faktisk dig selv, der er model på klippene også. 5 fejl ved forfodsløb. Ja, jeg har givet dem nogle underholdende navne, så vi har prinsessen. Man kan jo se med det blotte øje, at det ser herrens ud. Men det er folk, der lander overdrevent på tæerne, fordi de er så bange for at lande på hælen. Det har de læst et eller andet sted, at det er noget skidt. Så løber de så meget på tæerne, at det kommer til at se sådan der ud. Og så garanterer jeg dig, så får du bare ondt nogle andre steder. Så har vi minesøgeren, det er sådan lidt en variant, fordi folk kan godt lide at tage lange skridt. Det er sådan, man kommer i fart. Ja. Og man må ikke lande på hælen. Men hvis man tager så lange skridt, så kan man ikke rigtig andet end lande på hælen. Og når man så tvinger sig på forfoden, så ser det lidt fjollet ud. Så er der robotten her. Det er en model, hvor man egentlig gør alting rigtigt, men på en meget lidt afslappet måde. Fordi bevægelse drejer sig i overvejende grad om at kunne slappe af med det, man gør. Og det kan robotten
ikke rigtig mestre. Og så har vi vinkelhjernet. Så er der vinkelhjernet. Det er ham, som har lært at løbe på flade fødder, men han er ikke sluppet af med holdning fra sit gamle heleløb. Så han løber lidt, som han altid har gjort. Den eneste forskel er, at nu lander han på flad fod. Men der er stadigvæk en masse struktur, der bliver skævt belastet op gennem systemet. Så han slipper heller ikke så godt om med det. Hængerbenet, det er fordi folk har så meget fokus på, hvordan de lander, at de helt glemmer det bagerste ben. Og så kommer det til at hænge bagefter dem som sådan en slørhale, og du kan se, at jeg bliver helt svejrykket der for at kompensere for det. Og man misser ligesom hele pointen i, at jamen, det drejer sig om at lande afslappet og kompakt i sin løbestil. Strygejernet, det er generelt bare folk, der ikke gider løfte fødderne. Og det kan du gøre, uanset om du løber på hælen eller på forfoden. Det ser også meget underholdende ud. Fordi folk tænker igen kun på, at de skal have nogle lange skridt, og ikke så meget på, hvad der ellers foregår. Og folk bliver meget overrasket, når de ser sig selv på film. Og så, nu har jeg ikke sagt perfekt stil, fordi så bliver jeg jo hængt ud, men det er et af mine bud på, hvordan god stil ser ud. Som er rank, lander ind under sig selv, på flad fod, og ser nogenlunde afslappet ud. Det kan være lidt svært at se i slow motion. Ja, det er en meget hurtig gennemgang. Men grunden til, det er interessant, eller grunden til, at det giver mening at se de her klip, det er, at folk har en formodning om, at hvis bare jeg løber på forfoden, fordi det hed jo forfodsløb, eller det gør det sådan set stadigvæk, jeg vil sige i gamle dage, men folk kalder det for forfodsløb, fordi det ligesom er en kontrast til det konventionelle hæleløb. Og jeg har jo så opfundet den term, der hedder fladfodsløb. Det lyder ikke helt lige så sexet, men det siger lidt mere om, hvad det er. Fordi hvis jeg siger forfodsløb til dig, så går du hjem og laver prinsessen og løber helt op på tæerne. Og det er en klassisk begynderfejl. Så kommer folk til mig og siger, jeg har prøvet det der forfodsløb, og det er super godt, jeg har ikke ondt i knæet mere, men min lægmuskel er ved at eksplodere. Jeg siger, det kan jeg da godt forstå. Er du klar over, hvordan du løber? Og bare det, at man lige filmer folk, og de får lov til at se sig selv udenfor, kan være en kæmpe øjenåbner. Fordi folk kommer til mig og siger, Posemand, du skal hjælpe mig, jeg løber eklatant på hælen. Og så filmer vi dem, og så er de helt op på tæerne. Og det modsatte, de kommer og siger, nej, jeg laver den der prinsessen. Jeg siger, det gør du ikke, du løber på hælen, det kan du jo se. Og sidste uge havde jeg en mand, der kom ind, hvor han løb på hælen på den ene fod og på tæerne på den anden. Fantastisk. Hvordan er det overhovedet fysisk muligt? Jamen præcis, og folk er så lidt hjemme i deres egen krop. Der er rigtig langt ned til de fødder, og hvis de har været pakket ind i tilpas mange år, så aner de ikke, hvad der foregår. Og så kan man sige, så er der jo lang vej. Altså så det at lære den rigtige mekanik, det er jo den mindste del. Så skulle du have noget mere fodmassage. Ja, jo, men jeg siger ja tak til fodmassage. Nej, du har faktisk taget lidt fladfodssko med i studiet i dag. Lad os lige se på, hvad det er. Jeg tror, vi skal starte. Lad os starte herovre i den mindst utrærede ende af skalaen. Ja, den ligner jo næsten en sko. Jeg tror faktisk, det var den her sko, jeg selv havde på filmen. Så det er tæt på at ligne en sko, eller det er en sko, men det er ikke en konventionel løbesko, i og med, at en konventionel løbesko kan du i hvert fald ikke lave det her nummer med. Nej, så den er super blød? Den er super, ja, den er i hvert fald fleksibel. Ja. Den skal stadigvæk lige beskytte dig fra, at du får glasskår og småsten op i foden. Det er super vigtigt, for ellers så løber man lidt som robotten og er meget anspændt og sådan lidt ubevidst bange for at træde på noget. Der er også folk, der spørger, hvorfor løber vi ikke bare i barter? Det er jo det, du siger. Så siger jamen, du er altid bange for at træde på noget. Så et eller andet har du som regel på. Og selv hvis du går ud i den fjerneste afart af Amazonas jungle og finder nogle uberørte indianere, så vil de typisk også tage et eller andet på fødderne, fordi der er bare ting, man ikke gider træde på. Så det er det tætteste, vi kommer på en almindelig sko, men der er ret langt alligevel, fordi den mangler alle de egenskaber, som en konventionel løbesko har. Man taler bare om hælkappe i en konventionel løbesko, altså at hælkappen skal holde foden fast, og det gør den jo i hvert fald ikke her. Nej, den er jo fuldstændig den er bare, det hele kan gøres som foden nu har lyst til. Ja. Det er sådan den overordnede filosofi, det er, skoen skal følge foden. Det er ikke foden, der skal følge skoen. Og alle, der har fået nye løbesko, snakker om, at de skal lige løbes til. Og det er 4-5 meter compete og godt med vabler, så er den ved at være der. Og det, jeg siger til det, er, at du i virkeligheden vil løbe din fod til. Fordi det svageste led giver sig først, og det er som regel ikke skoen. Så i kontrast til det, så kan man få en løbesko, der rent faktisk følger din fod og lader din fod gøre det, den skal. Det vil sige, foden er jo ikke stiv, så den skal kunne bevæge sig i alle planer, både skråt og på langs og på tværs. Ingen hælkappe til at holde foden fast, fordi den skal have lov til at bevæge sig frit. Ingen svangstøtte, altså til at støtte op under foden herindefra. Det er jo noget, man snakker meget om i en klassisk løbesko, fordi folk har tendens til at falde indad på fødderne. Så retter man dem op ved at give dem en kile eller et indlæg i.
Og så ser det også fint ud på løbestilsanalysen, men det er jo sådan lidt en sutteklud, ikke? Fordi at grunden til, at folk falder indad på fødderne, er, at fødderne er slappe. Så ja, det kan vi godt klodse op, men det bliver de højst endnu slappere af. Og det er derfor, at når folk først begynder på det der med kiler og indlæg, så er det sådan lidt skruen uden ende. Så skal de altid have mere og mere. Det er sjældent, man hører om nogen, der siger, jeg startede med et ordentligt indlæg, og så trappede jeg ud af den. Indtil de så måske prøver at gå helt ud af det hele. Så folk kigger jo ængstligt på mig, når jeg siger, men dem der prøver du lige at tage helt ud af skoen, og så løber vi bare til. Hvor lang er tilvændingsperioden, hvis man kommer fra en helt klassisk løbsko over i sådan en som den der? Jamen det kommer an på, hvordan du griber det an, fordi det man først og fremmest skal forstå, det er, at skoen er jo ikke løsningen i sig selv. Og det er vi jo lidt flasket op til at tro, at det er med den klassiske løbesko, for der skal du bare have en, der passer. Så sent som i går så jeg et billede af en glad løber, der stod i en løbeskobutik med 2 nye løbesko, og så sagde ekspedienten, at nu var hun kureret for skinnebensbetændelse. Og det tror jeg ikke rigtig på. Ikke i det lange løb i hvert fald. Så jeg advokerer for, at man skal lære at bevæge sig ordentligt. I princippet, hvis du bevæger dig ordentligt, så er det lidt ligegyldigt, hvad du har på. Men hvis man er stillesiddende til dagligt, eller hvis man er håndværker og har sikkerhedssko på, hvor fødderne heller ikke kan få lov til at gøre det, de gerne vil, jamen så det bedste, man kan gøre, det er egentlig at få fat i sådan et par flade sko, og så bare starte med at gå i dem i et par måneder måske, eller 3. Fordi løb er hårdt og belastende i forvejen. Så hvis du pludselig tager din store krykke af en sko væk og tager sådan en tynd en på og siger, jamen jeg har læst, at det skulle være det naturlige, og så indfinder det sig vel helt af sig selv, jamen så bliver du en af dem, der går bagefter og siger, jamen det dur ikke det der. Jamen der er ikke noget, der dur, hvis man ikke lærer det først. Så jeg plejer at sige, har man ikke en 2-3 måneder i hvert fald, hvor man kan se stort på alle sine sportslige mål og betragte løb som noget, man øver, i stedet for noget, man træner, jamen så kan man lige så godt lade være. Så må man følge en anden vej. Lad os lige se de 2 andre sko, fordi de er ret spændende. Ja, så bliver det mere og mere utræret, ikke? Fordi det her kan jo til dels gå. Den mangler så godt nok alle de der karakteristika fra en klassisk løbesko, men ja. Så er der dem her, og dem kender de fleste efterhånden. Ja. Five Fingers eller fingersko. Og det er faktisk så synonymt med forfodsløb eller barfodsløb efterhånden, at der er mange, der spørger mig, jamen skal jeg så have sådan nogen, hvis jeg skal lære det her? Man ser rigtig mange af dem på løbestierne nu. Ja, fordi de er jo bare catchy at se på. Der er jo ikke nogen, der lægger mærke til, hvis du kommer sjoskende forbi den sorte der. Men du lægger mærke til sådan en her, ikke? Så her får man sådan en lille smule wow-faktor. Jamen, det er også derfor, de er så populære, ikke? Fordi så er man noget ved musikken, ikke? Og selv filmstjerner går jo rundt i de her, så er man med på noderne. De har jo mange af... Den her sko startede jo faktisk sit liv et helt andet sted end som løbesko. Det startede med, den blev udviklet til folk, der arbejdede på sejlskibe, som skulle kunne stå fast på dækket, og som skulle have noget greb med fødderne. Og grunden til, at der går gummi op over her, det er også, at de ikke slog sig, når de bankede dem ind i nogle af... Jeg ved ikke, hvad sådan nogle ting hedder på et skib. Men ting, man kan slå fødderne ind i på et skib. Og så var der bare nogen i den her løbeundergrund med naturligt løb, der fandt ud af, jamen, de har sgu da nogle af alle de egenskaber, vi gerne vil have. De kan give sig, og tæerne kan bevæge sig, og der er ingen støtte og alt det. Og så begyndte de at løbe i dem. Og så er det så fuldstændig taget fart for Vibram-selskabet her, og nu er det jo stort set ikke det eneste, de laver, for de laver jo mellemsåler til vandrestøvler primært, men det er deres første sådan konsumentprodukt. Men det var altså inden der kom nogle af de andre muligheder. Så det var sådan lidt, der var ingen options, hvis du ville. Altså du kunne få en almindelig løbesko, eller du kunne løbe i barter. Og så kom de her lidt som en redning, og det var derfor, de tog så meget af, at de også er blevet så populære. Ja, og så ser de, alt efter hvem man spørger, de ser i hvert fald specielle ud. Ja. Og så kan man jo skille sig lidt ud på den måde. Den sidste sko, du har med, den synes jeg er meget interessant, for den minder mig simpelthen om noget, jeg har set på museer, der viser ting fra oldtiden. Den er fuldstændig som den sandal, som budbringeren løb i til maraton. Ja, man kan sige, det er jo, man kan vel næppe kalde det en sko i virkeligheden. Det er en sandal. Men grunden til, at jeg har taget den med, det er faktisk også for at illustrere det her med, at skoen er i virkeligheden ligegyldig. Der skal være så lidt som muligt af den. Og det eneste, vi vil med en sko, det er bare lige at sikre os, at vi ikke jogger på noget, der er ubehageligt. Så den her det er en sandal, der er udviklet specifikt til løb. Det er jo ikke bare sådan en klipklapper, der er også en hælstrop på her, og snøremekanismen er sådan lidt elastisk, så den kan holde sig fast på foden. Men den her har jeg personligt løbet små 250 km i til et længere løb, jeg deltog i Grækenland. Og det var en fantastisk oplevelse.
Fordi der var ingen vabler og slidsår og andre ubehageligheder, som mange af mine medløbere havde, fordi du får luft til tæerne hele tiden. Foden kan bevæge sig fuldstændig, som den vil, og det er noget af det, jeg har været mest glad for i nyere tid. Det holder ikke så godt om vinteren, skulle jeg hilse at sige. Min kone giver mig dog ikke lov til at løbe med sokker i sandalerne, så der hopper jeg over i noget af det andet der. Men det er bestemt en mulighed, og mere skal der egentlig ikke til. Claus, hvis du her til sidst skal give seerne 3 rigtig gode tips til at komme i gang med naturligt fladfodsløb, hvad skal det så være? Jamen, så vil jeg jo starte, som sagt, med at starte et helt andet sted og sige, hvis du gerne vil løbe på flade fødder, så kræver det, at dine fødder er stærke nok til at kan bære dig ordentligt. Og det vil de helt sikkert ikke være, hvis du har et stillesiddende arbejde. Så start med at begynde at gå så meget som muligt, enten i barter eller få fat på sådan en tynd sko eller en sandal, og så få styrket fødderne. For bare det, at fødderne de ikke har støtten, som de har fra almindelige både løbesko og også casual wear, det gør, at de begynder at blive stærkere. Og når du så har brugt et par måneder eller 3, så er de fleste allerede stået af, ikke? Fordi så er det for stort et projekt. Kan jeg ikke købe mig til en løsning? Det kan du altså ikke. Du kan ikke få sprøjtet Botox i fødderne, og så er du kørende. Så brug noget tid på det, og hvis du ikke gør det, så bare vær opmærksom på, jamen, så kan der komme et setback, hvor du får ondt nogle nye steder. Men hvis du lykkes med i et eller andet omfang at få styrket fødderne, eller måske har stærke fødder i forvejen, så få fat på en tynd løbesko, hvor der ikke er noget, der er i vejen. Og se stort på, hvad du har fået at vide af. Du skal passe på, hvad man siger, men alle velmenende behandlere og læger og alt muligt andet, der har sagt, at du kan kun bevæge dig, hvis du har så meget støtte i. Prøv at udfordre det lidt. Og så prøv at tage en lille tur. Og når jeg snakker om en lille tur, så mener jeg virkelig en lille tur. Og hvad er en lille tur? En lille tur, det er måske at løbe 100 meter. Fordi folk sammenligner jo med det, de løb før. Så siger de, jeg plejer at løbe 5 km. Så prøver jeg at løbe 5 km i de der. Og det er alt for meget. For det er jo en helt ny måde at bevæge sig på. Helt nye belastninger. Så råd til mine løbere, når de har været på et kursus og har lært at løbe ordentligt. Og det skulle selvfølgelig være mit overordnede råd, men nu skal jeg jo ikke sidde her og lege omvandrende reklamesøjle. Det er, at de må kun løbe 10 minutter om dagen. Max. Og de skal endda bide de 10 minutter op til at løbe det, de nu kan, mens de føler, det er okay. Og så stop lige at gå en lille smule, og så løb lidt igen. Fordi din hjerne kan alligevel ikke følge med. Den er fuldstændig på vildspor her i starten, ved at den skal styre dig på en ny måde. Den vil bare ønske, at du vil tage dine sko på og løbe, ligesom du altid har gjort, for det ved den, hvad er. Så bid de 10 minutter op i bidder. Og først når du kan løbe 10 minutter i træk, og synes, at det fungerer godt, uden ubehag før, under eller efter, så kan du begynde stille og roligt at lægge på. Sådan efter mere klassisk model, om det så er 10%-reglen, eller 20 eller 5. Det kommer jo også meget an på, hvem man er. Så det er, det er måske 2 råd i virkeligheden, men start der. De er rigtig, det er rigeligt, rigtig gode. Det er rigeligt. Claus Posemann, tusind tak, fordi du gæstede Fit Talk. Det var så lidt. Har du fået lyst til at løbe, eller har du fået lyst til at løbe på en ny måde, jamen så er det bare at komme i gang. Der er masser af gode informationer at finde på nettet. Søg på Posemann, og du vil få et direkte link til Posemanns hjemmeside, hvor du blandt andet kan se forskellige videoklip og læse forskellige artikler om, hvordan du kommer i gang med at løbe naturligt og fladfodet. Det var Fit Talk. På gensyn næste gang.